Niels, nu har vi lige været næsten 100 mennesker forsamlet her, der har lyttet til din livshistorie. Og jeg synes ikke, vi skal røbe noget for det, fordi der er sikkert mange, der kan få stor glæde af at høre den andre steder. Men jeg kunne tænke mig at spørge dig om en ting, som du kun lige kom ganske godt ind på i dit foredrag. Du fortalte, at du havde en fond, og at du lavede nogle forskellige ting, som også har med misbrug at gøre omkring den fond. Kan du fortælle lidt mere om det? Jamen, det kan jeg godt. Altså, på et tidspunkt, hvor jeg var over til sådan en addiction symposium i London, hvor der kommer 400-500 mennesker, og så får de undervisning af en masse kloge hoveder fra Harvard og alt muligt andet med hjernen, og folk, der selv er addicts, altså afhængige mennesker, og folk, der arbejder professionelt med det. Og på et tidspunkt, så blev jeg spurgt, en måned efter, da jeg var kommet hjem, blev jeg spurgt fra den engelske afdeling, om jeg ville være en del af det, ved at lave noget i Skandinavien og i Europa, altså den anden del, den ikke engelsktalende. Og jeg gik og tykkede lidt på det der, og sagde, ja, det kunne sgu være skægt at prøve. Og så har jeg søgt til fondsmidler forskellige steder og har fået nogen, og så sender vi en gang om året, så sender vi 30-35 mennesker over til London for at få videreuddannelser. Det er terapeuter, psykiatere og læger og sådan noget. Og så arbejder jeg også med at tage ud på fængsler og sådan nogle ting, og fortæller mine historier og prøver så godt jeg nu formår og fortælle, at det godt kan lade sig gøre at få et godt liv bagefter. Man kommer ud, men også at man kan få et ordentligt liv, som er dejligt. Og det gør jeg også på institutioner og sådan noget der. Og alt det her har ikke noget med business at gøre, for det er non-profit, altså ingen profit ud af det. Men jeg nyder at gøre det, og jeg er glad for det. Og det sidste, vi er i gang med nu, det er at lave noget sammen med, forhåbentlig bliver det til noget med alle de veteraner, som kommer hjem fra krig, og hvor man oplever, at de faktisk, mange af dem, får et misbrug. Og dagens helte, og så må sige, fra Afghanistan har deres at se til, men er jo nye, og så må sige, at kommer hjem. Så det, jeg tror, man ser mere og mere nu, det er nok kun for Kosovo, og de problemer, der har været omkring det. Og vi kommer til givetvis at se rigtig mange veteraner få problemer med diverse ting. Og jeg synes ikke, man kan være andet bekendt end at for eller mod krig, det skal jeg ikke bedømme. Men i hvert fald, hvis man sender folk i krig, så skal man sørge for dem, når de kommer hjem. Og det synes jeg måske ikke helt, der bliver. Hvor henter du drivkraften til de her ting? I mine drømme. Det gør jeg. Fordi drivkraften i mig er en evig søgen på en god måde søgen og interesse for livet. Altså, for jeg synes, at livet er i bund og grund hammerende interessant i sig selv. Og det er jo, jeg har jo kun været ædru i lidt over 14 år, og det er i virkeligheden ikke ret meget i forhold til et større perspektiv, nemlig at jeg har været misbruger lige siden jeg var 14. Og derfor har jeg jo ligesom lukket lidt ned for alt, hvad der hedder oplevelser og alle de ting, som måske er meget, meget væsentlige i et menneskes liv. At være en del af livet og iagttage det. Det har jeg jo ligesom glemt, så for mig er det stadigvæk brand new at være med en del af livet. Og jeg føler mig nogle gange kun som en 14-årig dreng. Jeg ved godt, jeg ikke er det længere, men jeg kan godt føle mig lidt sådan en... Så det er jo en gave at få lov at blive og blive. Så det arbejde, du engagerer dig i, det er i virkeligheden også en del af din personlige udvikling efter du blev ældre. Og jeg glæder mig sådan over, at det kan lade sig gøre på den måde. Ja. Tak fordi du vil være med. Jeg siger tak, og jeg vil også sige rigtig mange tak til Full Life, som jo er en organisation, som også er non-profit, og som gør et stort stykke arbejde for at gøre opmærksom på, at det godt kan lade sig gøre at få et godt liv, selvom man er i misbrug eller har været i misbrug. Og det er jo rigtig flot, at der er nogen, der tager sig af det. Når vi er ved det med rose hinanden der lidt, så skal vi jo også sige, men det mener jeg dybt alvorligt. Jeg synes, det er rigtig godt at gøre. Og jeg ønsker jer alt held og lykke fremover. Tak for det.